Vi lige tage alt det vand dernede. Til højre! Ja, jeg prøver det. Ej, det er helt svømmet til, mand. Jakob, har du flere håndklæder? Ja, så bliver jeg smidt ud i morgen, det er en fornøjelse. Hvor har du været på sang for helvede? Hvor har du nogen sang? Hiv det mere! Det er ikke noget, det mere. For helvede, jeg kan ikke nå det her. Jakob, du sprøjter! Jakob, der er kløftet. Jeg kan ikke nå den sang her for helvede, mand. Hallo! Lisa, flyt dig lige her, så vi ødelægger video. Jeg beklager. Jeg prøver på min telefon her. Det er lige en trøje helt over. Kan vi ikke gå det hen og sække for det? Det er ikke helt eller over. Vi har prøvet at se, hvor meget vand der er. Der er rimelig meget. Jakob, kig lige på kameraet. Pas lige på, du får ham over, der kan noget ham der. Men jeg forstår ikke, hvorfor du ligger der, Jakob, fordi du ændrer jo ikke noget i det. Ej, du får måske lidt ondt i knæene, men lad være med at sprøjte på mig, Jakob. Tror du, det er lukket, så fanden, altså? Det er ikke noget det her, mand! Jakob! Prøv lige at tage det over. Jakob, vi kan det henover. Så er det der. Hvor har du overtaget den? Hvor har du taget den? Jeg har du taget den i filmen. Seriøst, prøv lige at... Du ødelægger videoen, flyt dig lige her. Har du bare lagt noget? Bare lagt noget i det ord, eller hvad? Prøv lige at se helt for film. Den skal på YouTube, den her. Det gider jeg på. Er du galt video, mand? Hvordan siger jeg, mand? Ja, du kan tro, det er rigtig cool. Prøv nu lige at se helt der. De er rigtig af farten, eller hvad? Rigtig af farten. Du venter, hallo? Hvor har du en tang henne, Jacob? Hvor har du en tang? Hvor har du en tang? Jamen, hvor er jeg på en blomil? En almindelig papegøjetang. En papegøjetang. Nej. Jacob, en papegøjetang. Thomas, gå ned i bilen for helvede. Jamen, Jacob, giv mig nogle nøgle til bilen. Til hvad med bilen? Bilen! Ja, det er nogle papegøjetang. Jakob, jeg tror ikke, hvor bilerne. Jeg ved ikke. Lisa, hvor bilerne? Hvor er det, skørt? Prøv at flytte dig, så der kommer en lidt mere ægro til. Ja, okay, det er rimelig fedt. Hvor er det, skørt? Det er da mærkeligt. Du er jo en rimelig god hjælp, kan man sige. Ja, vi kan jo ikke lukke den derinde. Det er smart. Det er hans evner, det er galt med. Jo, men nu får jeg våde drømme. Ja, så skynd dig. Ja, jeg stiller på din herovre. Det er smart. Sådan. Ikke lige det her samtidig. Prøv lige at stoppe. Prøv lige at hoppe. Hop din gang. Hvad er det her, skal gøre?